Goddag og velkommen til Twist i Sofahjørnet. Jeg hedder Marie, og i dag der har vi temaet socialisme. Og vi skal også sige hej til vores to deltagere, og det er Liv og Thomas, og de er begge to fra Roskilde. Ej, hvor bliver det spændende. Okay, så vi vedtager det. Jeg stiller et spørgsmål, I svarer, for at svare rigtigt får 1 point, så er forkert, får I ikke nogen point. Okay? Ja. Super! Okay, det første spørgsmål er: hvem er socialismens fader? Jeg tror bare, socialismens fader er Karl Marx. Det er rigtigt. Ej, hvor flot, så har du 1 point. Det må du lige huske at holde styr på. Okay, så videre et bonusspørgsmål. Og som du nok ved, så får man 2 point for at svare rigtigt. Men hvis du svarer forkert, så går vi 2 point til Thomas. Så, er du klar? Okay. Hvornår startede han det? Jeg vil mene, at det var i midten af 1800-tallet. Det er rigtigt! Ej, så er der 3 point. Ej, hvor flot. Det er ikke så godt, hva'? Nu må vi se, om du kan klare det her. Okay. Hvorfor opstod det? Ja, det var jo fordi, at der var nogle mennesker, som ejede en hel masse fabrikker og virksomheder og steder, hvor folk arbejdede. Folk, der arbejdede, de var meget fattige, og de ville gerne være med til at eje deres virksomheder og arbejdspladser. Og så socialismen er jo så et forsøg på at give dem noget ejerskab. Det er også rigtigt! Ej, 1 point til dig. Og så får du også et bonusspørgsmål. Husk det nu, der var forkert, så får hun 2 point. Okay, afslut dette citat. Yde efter evne. Det er rigtigt. Ej, så fik du også 2 point. Nu står det 3-3. Nu er det lynrunden, som faktisk ikke er særlig lynagtigt, men det hedder det bare. Det er meget lange svar, jeg skal svare her, men I får altså 5 point for hver rigtigt svar. Okay? Og der er 3 spørgsmål, så en af jer kommer til at vide. Så, hvad er grundholdningerne i socialismen? Nå, men grundholdningerne i socialismen, det er jo, at alle skal være med til at eje fabrikkerne, og staten kan overtage dem og udvikle dem, så alle får med til. Det er rigtigt. 5 point til dig. Liv, nu må du lige stramme op. Ja. Okay. Hvordan har socialismen påvirket nutidens partier? Det ved jeg ikke. Har du et svar? Ja, altså, man kan jo sige, der er ligesom 3 partier nu, som ligesom følger den socialistiske ideologi. Der er Enhedslisten, som er længst inde, så har vi SF i midten, og så har vi Socialdemokraterne, hvor SF og Enhedslisten er mere revolutionære partier, men Socialdemokraterne mener, at de godt kan opnå socialisme og demokrati. Det er rigtigt! Wow! 5 point til dig op. Ja, du ved jo godt, hvem der har vundet, men skal vi ikke lige have det sidste spørgsmål alligevel? Så selv tager vi os nok til start. Hvad er socialismens fremtidsmål? Ja, det er lige et spørgsmål, hvis vi nu skal svare på det sidste spørgsmål her. Ja. Ja, men altså i fremtiden vil det jo gerne have, at staten ligesom overtager mere og mere. Og på den måde kan man ligesom give det hele tilbage til folket, så at ligesom alle kan få lov til at eje det, de selv har, ligesom det selv selv arbejde. Så alle vi kan blive færdige. Det er også rigtigt! Wow! Det er første gang i Twist i Sofahjørnets historie, at der er en, der har fået alle de spørgsmål, der har fået rigtigt! Så vil jeg bare sige, jeg håber det var hyggeligt, og vi ses forhåbentlig i næste uge her i Sofahjørnet. Hej hej, og jeg hedder Marie. Hej hej! Vi bare på tilbage. Stop nu!